Yes, vi er nået op på torvet i Tistrup her, og der er jo sportsuge her, og vi kan sige, at Ole H. Hansen har lige modtaget Tistrup Boldklubs skulderklap for 2016. Og jeg kan forstå på, det kan stå noget om. Nej, det er ikke helt herovre, men min kone, hun mente, hun var god det at komme op og var med i dag. Så det gør jeg så. Ja. Jeg hører alt på, hvad hun siger. Ja. Men når vi sådan ser tilbage, det er jo egentlig en god CV, du har her for Tistrup Højde-området. Ja, det havde jeg egentlig ikke lige tænkt på, men det var da helt rart at høre, man af har bare gået i spilletiden på den. Det er for, at vi skal evaluere dem her år, der er gået de her 20-30 år. Men hvordan synes du selv, det har gået sådan? Er du tilfreds med det, du har budt ind med, og det, man har nået? Ja, det har jeg gjort det bedste, jeg kunne, og nogle af tingene er lykkedes, og nogle ting, der ikke er lykkedes, men sådan vil det jo altid være med frivillig arbejde, men det er jo altid sjovt for at få folk til at arbejde sammen og være med til at skabe nogle ting, som forhåbentlig kan få et liv af sig selv på den tid. Hvis du skal trække en-to ting ud, du har med til i de her 20-30 år, du vil trække frem og sige, jamen, det er sgu nok dem, du er mest stolt af. Kan du nævne et par stykker? Ja, det, jeg er mest glad for, det er jo nok cykelstien, at vi lige er kommet i mål med det. Ja. Sådan vi undgår flere tragiske ulykker med den højde Kristus. Det er jeg jo rigtig glad for, og ved samtidig har det været med til at binde de to samfund tættere sammen. Altså, hvad er det vel, vi har formået at holde liv i det volleyball i Tistrup siden 1984 mere eller mindre. Det er jo rigtig godt i sådan en lille by her, at vi også kan gøre det. Vi har lidt andre sport end bare fodbold og håndbold. Ikke der er noget galt med det på nogen som helst måde, men vi også kan tilbyde noget andet til de unge mennesker. Så tillykke med os. Tak skal du have.